Normalt er en af mine ubestridte yndlingsting, det er at lave content til jer. Fordi det er så fedt at få lov at lave noget og vide, at sindssygt mange har interesse i det, ikke så meget det, vi laver, men måden, vi fremstiller det på, og få lov at være sådan lidt et talerør ud til jer. Det kan noget. Det kan virkelig noget. Men dem her er ved at være træt af. Vi er på vej til endnu en mindehøjtidlighed for endnu en ung person. Niklas Salje, ikke igen, ikke en, vi som sorgen kendte i crewet. Nogen fra crewet gjorde vist, men personligt gjorde jeg ikke. Men igen, når vi hører om, at der er et ung menneske fra miljøet, nu lyder det så negativt ladet, men det er det jo bare overhovedet ikke. Det er bilmiljøet, det er motormiljøet, som er gået bort i en alt for ung alder. På her, så rydder vi, hvad der er i kalenderen, og så er det bare afsted. Tidligt i morges mistede Niklas livet i en solulykke. Og det er jo kommet som et chok for alle hans kammerater, og selvfølgelig familie og alle. Og det, der er så vildt, det er, at vi har lige færdiggjort mindehøjtideligheden for Ivan Mathiasen, hvor vi var med i hans begravelsesoptog. Den har premiere i morgen. Vi er ikke engang så langt i processen, at den har premiere endnu, inden at vi allerede er på vej ud, fordi at nu har vi mistet endnu en af vores unge. Det er bare tragisk, og det er forfærdeligt, men når vi bliver inviteret, og folk skriver til os, om vi ikke godt vil komme og støtte op, så er vi der. Selvom at det går sgu ind i hjertet at vide, at nogen skal udsættes for det her. Så unge personer, hans mor og far, og jeg ved ikke, om han havde en kæreste, men venner. Det er bare forfærdeligt, men vi gør vores bedste for at lave en video, der ærer ham. Så det her, det er mindehøjtideligheden for Niklas Salje, går ud fra, han hedder. Ja, igen, I ved, hvordan vi går her på kanalen. I skal lean the fuck back, og vi giver et skud ud til vores sponsor. Jeg ved godt, at det er lidt malplaceret, men trods alt er det dem, der gør, at vi har friheden til at kunne komme rundt og støtte op om, ja, mange, mange, mange sjove ting, men desværre også nogle af de lidt tungere ting. Så ja, jeg tror bare, jeg vil sige lean the fuck back, og lad os prøve at tage jer med ind i, hvad det her det bliver for noget. Så tak, fordi I trykkede play på endnu en. Hvad fanden vil vi lande, mand? Det er vildt der. Vi
jeg har lige snakket med moren, og ja. Jamen, jeg ved ikke engang, hvor meget jeg skal sige. Det er pisse meget tragisk, det her. Men de laver brændere i hans minde, fordi det var meget i hans hånd. Og vi kommer lige sent nok til, at far han åbenbart har gjort det. Hvor han har haft ankret hans bil fast i træet derovre. Så jeg tænker, at vi er nødt til at følge trop. Og der kan jeg så hilse at sige, at så siger jeg til mor, om som vi har heller lige trængt brændere i hans minde, hvor til mor siger, ja, men lad nu være med at vælte. Yes! Så vi prøver lige at hive motorcyklen ned for den i gang, og I kan lige se, hvad hun mener med styrtet lige her. Jeg er blevet bedt om at lige råbe op, at vi skal have et minut stillhed. Så jeg tænkte, det var sådan... Jeg troede, vi gjorde det omvendt, mand. Nå, ja, ja. Hey! Vi er blevet bedt om, at vi alle sammen lige tager et minut stillhed nu. Så det håber jeg, alle lige vil respektere. Jeg går ud fra en eller anden, lige har et eller andet, vi kan tage tid med. Og så sender vi lige alle sammen vores dybeste tanker. Også til familien. Og vi starter nu. Thank you.
at Patrick står på en kantsten. Det er fucking fejhold, jeg ligner en dværg. Men hvad hedder det? Nej, men det er fint nok, fordi det er, som jeg altid siger, det er den vinkel, der fjerner hager. Men jeg kan lige så godt sige nu, der er helt sikkert nogle forældre, der ikke forstår det koncept her. Men det er de unges kærlighedssprog. Altså det er deres måde at ligesom sige god rejse til en kammerat, de holdt af. Der er med knald på. Mere end da jeg lige... Jeg troede ikke lige, det ville gå så meget mere. Det er smukt på sådan en lidt ulovlig måde. Men det kan også noget. Der offrer sig for content. Det ligger i, der er Peter fra Euromaster. Han kan lige høre, hvor vi er henne af. Om vi er gået igennem parkassen. Hold da. Okay, de ryger godt, de dæk der på tids. Det fungerer. De er helt nye. Ja, det var de. De var helt nye, ja. Så for helvede. Så har vi sgu balladen der. Det måtte vel ske, egentlig. Vi skal bare få af, skal de. Det ved du ikke. Er nogen, der ved, hvem der er formand herude? Der er ikke nogen, der er formand. Der er ikke mand, der er ved. Ja, det ved jeg godt. Der er ikke nogen, der er formand. Men det her, det holder jo ikke. Hvorfor? Fordi så er der jo risiko for, at der er flere, der kommer til skade. I holder mere eller mindre ude på vejen. Der kommer folk i begge retninger, I ligger og laver brænder. Så er der jo flere, der kommer til skade. Så lugter vejen i begge ender. Nej, vi skal da ikke lukke. Det er en offentlig vej. Så skal vi lukke. Så må vi lukke. Nej, I må ikke. Du må ikke være på vejen på den måde her. Vi skal have de her bil. Selvfølgelig må man have en mindehøjtidlighed, det er da klart. Men det andet det er, at vi skal have folk ind til siden, så normal trafik kan komme forbi. Der kommer biler med små børn i. Hold øje, der er det. Det kan ikke hjælpe noget. Selvfølgelig må jeg holde mindehøjtidlighed. Ingen tvivl om det. Men vi skal alle bilerne ud til siden. Ja, det er med at melde. Ja, jeg er med at melde. Kan vi ikke finde ud af med det? Jo, det er med det. Ja. Det er ikke nogen hemmelighed, at politiet er kommet, og ret skal være ret. Der er ikke noget lovligt ved det her overhovedet. Og det biler vi heller ikke os selv hen, at der er. Men ham betjenten kom måske lige frisk nok ud. Lige frisk nok. Der er nogle knejder og familier,
der er rigtig såret, der er rigtig presset lige nu. Og så det der med at komme ud og være alt for på, der skal man nok lige trappe to gange ned i øjenhøjden. Men vi håber ikke, der kommer noget skidt ud af det, eller noget. Ja, jeg tror lige, vi lige prøver at rette i hvert fald vores bil ind. Vi holder godt nok. Altså, indtil sådan skal jeg sige. Ja, ja. Det lyder sådan hver gang, du skifter dæk. Peter, der er en sæson i den der. Det kom i hvert fald. Må lige se, ja, dæk, mand. Ja, dæk. Den skal bare have en 6 mm prop, så er den kørende igen. Og så noget vinterluft, det der sommerluft, der det duer. Nu skal jeg lige høre, hvor mange moment spænder du med. Fuld skru af den gamle træk. Ja, hvem har olie? Der går politi igen. De går bare derhen der. Hvor fanden de? Står de? De står der med listen nu. Oh. Ja, ja, ja. Ja, roligt, alle skal ikke op, at det brænder lort sammen. Nej, du må forud, for helvede. Nej, bilen er til salg, nu til køben. Nej. Jeg ved ikke, om rygtet heroppe taler sandt, men vi fik lige sådan en diskret melding ind for højre, at politiet er punkteret. Måske. Men det kunne vi lige nå at tjekke. Det håber jeg sgu er løgn, for det vil fandme være nederen af helvede til. Goddag! Er det jer, der kører den her fine bil? Yes! Ja, der er ikke mulighed for, at I kan få den længere over til siden, vel? Bare så den ikke holder ude på kørebanen. Jeg har lige flyttet den netop for at få den længere ind. Ja, ja. Altså, vi kan rykke traileren lidt længere ind, hvis det skal det. Den der, ved I, hvem der kører den? Overhovedet ikke. Den holder, da vi kom. Men så længe I er ude på kørebanen, det bedste, vi kan gøre lige nu her, det er at prøve at få folk så langt over til siden som muligt, ikke også? Fordi... Hvor meget? Jeg kan ikke tjekke lige. Ja, ellers så må du køre den længere op. Det giver ikke nogen mening, at begynde at sætte en blødeblok i gang her. Der er ikke nogen, der ved, hvem der ejer nogen biler. Men jeg vil gerne have et på, at du kigger den længere til siden. Overhovedet ikke. Ingen, vi har bare set, vi er også på YouTube, der er der, og vi har bare, vi deltager i rigtig mange af de her ting, specielt med indholdtid. Det er fint nok. Og så vi ved faktisk ikke, hvem der står bag. Jeg kan godt forstå, at folk de gør det, men det kan ikke hjælpe noget, vi sætter andre folks liv og lemmer på, og I står rundt ude på vejen og så videre. Det holder ikke. Så hvis det er bilerne ind til siden og ude i, så kan jeg ikke se, der er noget problem. Ah, nej. Men så længe det ikke sker, så må vi jo... Ja. Så er det jo problematisk. Hvis I kender nogen af dem, der har de andre biler, så prøv at se, om I kan få dem ind til siden. Ja, ja. Men vi, det her, jeg skal nok tage ejerskab på den her. Ja, og den skal vi nok lige smide op over. Og ikke op på cykelstien. Så kan det ikke komme ind for jo. Hey. Nu begynder verden at være lidt problematisk for mig her. For dig, ikke også? Ja, lige præcis. Ja. Se, hvad du kan gøre. Du er på grænsen til bare at tage p-bøden, jo. Ja, altså. Du kan næsten ikke komme længere ind alligevel. Vi skal nok støtte op om at betale. Den støtter vi kraftigt med op om, den der. Er vi enige om, at vi stod havde en rigtig god snak? Ja. Hvor jeg siger, okay, jamen, så hiver vi den op over kantstenen, så den er væk fra kørebanen. Og så slutter han af ved at gå og sige, men ikke op på cykelstien. Wow! Færd! Men har du fået ballade, Martin? Det er det, jeg bare gerne vil vide. Nej, ikke nej. Jeg fik mere sådan faktisk den pædagogiske tilgang, jeg faktisk søgte fra starten af. Men problemstillingen er nu, at de vil gerne have, at jeg flytter bilen væk fra kørebanen. Det er fair nok. Og så står vi og snakker om det og bliver enige og sådan noget. Og så slutter han af ved at gå væk og sige, men du skal ikke flytte den op på cykelstien. Men kan han så ikke flytte din, fordi så er der plads over i... Jo, men da... Vi skal lige se om det.
fremme, de stod og lyste i den. Ja, der var nogen, der stod og snakkede om, at der var nogen, der pede på den. Den er ikke punkteret i hvert fald. Ikke her. Det ser ikke sådan ud. Men de store lyste her. Den er ikke punkteret. Men den er rød herovre. Hvis du kommer og kigger. Nej, men der er bare en, der er pisset op af den. Men er den på? Er pisset op af den? Ja, der er ingen ting. Nå, til bloggen, så var der ikke brug for en dækmane her, men en, der har stået pisset op af den til gengæld. Så don't do school, stay in drugs. Men Martin, jeg vil bare godt lige sådan som dekspert sige, at patruljevognen er ikke punkteret. Okay. Den har fået en uautoriseret julevask. Åh, oh, okay, så der er nogen, der pisser op ad den. Ja. Okay. Det kan jeg ikke afvise. Okay. Lad os... Faktum er, at det var ikke mig. Nej. Det er meget vigtigt lige for os at understrege, at vi dokumenterer kun det her. Ja. Det er ikke, at vi kunne ikke drømme om at stå og pisse op ad den på patruljevognen. Det er heller kæste iste. Indenfor. Og på cykelstien. Jamen altså, prøv at bror, man giver mig heller ikke en ærlig chance. Nu får du mig til i dårligt lys, jo. Ja, men jamen, prøv at, vi laver et eksperiment med mig, Daniel. Jeg holder inden for stregen, væk fra kørebanen, men på cykelstien. Daniel holder væk fra cykelstien, men på kørebanen. Se, hvem er der får en bøde. Hvad er det? Vi er arrangør. Er du arrangør? Ja, han tager lige til kanon. Vi skal vente på, at indsatsleden kommer, så skal vi vurdere, hvad der kommer til at ske. Seriøst? Ej, for latterligt. Er der nogen her, der gider det? Nej, men som han selv siger, han vil ikke, altså, han vil ikke anholde nogen, eller smide nogen håndjern og tage med, eller blive bedre. Men han ringer til indsatsleden, og så vil han tage fat i mig, når det er. Og så vil han så se, hvad indsatsleden gør, for så kan han ikke komme med. Så, men altså, han kan ikke udelukke en bøde, jo. Han kan ikke gøre noget, hvad indsatsleden kan give mig en bøde, og et eller andet, så vil han gøre det. Jo. Ja. I sidste ende, der holder den ikke i retten, fordi det eneste, du har gjort, det var at sige, hey, vi vil gerne lave mindeholdtid. Det er det, jeg sagde til ham, altså, det skummer helt over. Jeg kan ikke gøre for, at folk vil gøre ud eller andre. Nej. Jeg vil sige, jeg har hørt dig flere gange sige, vi ikke godt være så at stoppe. Jeg har også bare sagt til mig, hvis der så endelig kommer nogen. Undskyld. Så skal jeg sgu nok tage skrænden. Længere den nu. Hold da vand, to skrænden var den Nikolaj Jespersen, der lige i mødekom lovgivningen. Ja, Martin, tak fordi du lader den stå i gear. Nå, for helvede. Vi snakker om det der. Og det har jeg gjort Peter en gang før også. Det er måske ikke første gang. Nej, jeg har faktisk gjort det af skidt i gang. Undgå hullet. Nu kunne jeg godt ramme hullet. Lækker. Nu gider vi ikke. Det er ikke sjovt mere. Står lige og snakker med moren til Niklas, og så spørger jeg en eller anden form for refleksjakke hen med min bil og min morcykel. Hello police! Jeg siger bare lidt hurtigt, hvis I får sagt et eller andet provokerende, jeg får bøder, ikke? Så er det jeg selv, der hænger på den. Nå, så har jeg aldrig været. Lad være at kigge din forhold, så. Men jeg er imponeret over det der bitchstone der. Ja, det kan sgu nok tage en... Jamen, det kan godt holde weekenden ikke, år. At vi selvfølgelig på nogen ting i måde har haft en ud at trække brænder, men den kunne godt. Altså, hvis den ville... Patrick Ro. Nå, nej, det kunne der er et eller andet ved almindelige, og nu skulle lige stå helt stille. Men der er et eller andet ved, tyngdekraften, der bare ikke eksisterer i din lomme, bro. Hvordan sidder den monster der? Nå, det ved jeg faktisk ikke. Yes. Der hygger vi. Der begynder at falde lidt ro på her. En del er kørt, men nogen er stadigvæk tilbage. Så det er sådan lidt svært at vurdere, om det bare stille og roligt tynder ud, eller hvad der lige skal ske. Jeg ved ikke lige, det sidste jeg hørte er, at der skulle komme en indsatsleder, men
om det bare var tom snak, eller og hvad han næsten skal her, for det virker som om de egentlig, politiet egentlig har fået sådan nogenlunde ro på det. Jeg tror umiddelbart, at det var alt, hun skrev herfra. Om ikke andet, kan jeg i hvert fald forstå på mor, at det her, det var lige i Niklas' ånd, at det blev sådan lidt hygge, og der blev lidt julespænder og sådan lidt af hvert. Igen, det er ikke fordi, jeg synes, politiet ødelagde det. Det her, det var, må man forvente, altså det er jo ikke, fordi det er lovligt bare skal spærre en skovvej af. Så det måtte man jo forvente. Jeg er glad for, at hvis det var i knægtens ånd, så er jeg glad for, at der nåede at være så meget, inden at det blev lukket ned. Men om ikke andet, så har alle i hvert fald været ude nu og se stedet og tage afsked med ham og så videre og så videre. Så det om ikke andet, synes jeg, var cool. Og jeg har fået en god snak med mor, og det er selvfølgelig sindssygt hårdt for hende, men ja, vi er glade for, at vi var her. Det er helt sikkert. Og ja, må han hvile i fred. Og vi har hørt fra mor, at der kommer noget begravelses et eller andet halløj, hvor hun også gerne ser os til, så hvis vi på nogen måde kan det få det til at ske, så gør vi selvfølgelig det. Så tak fordi I så med på endnu en, og ja, husk, hvis I har lyst, at subscribe til kanalen, vores sponsor de er her. Og ja, det var endnu en herfra. Vi ses på den næste.